Jeg er glad for, at vi går videre. Vi ved, at kravet er, at vi er videre til næste runde. Vi møder et hold, hvor vi er på papiret bedre end dem, og det vidste vi også gennem kampen. Det var ikke med kæmpe marken og en top-top-præcision, men vi leverede det, der skulle til for at gå videre til næste runde, og det er bare det, det handler om i pokalturneringen. Og næste runde, der hedder modstanderen, så Skive. Hvordan forbereder I jer på dem? Jamen altså først skal vi lægge program, hvor vi skal se dem på kampe live, og så har vi en 2-3 DVD'er, vi skal kigge igennem. Men der er god tid til, så vi gør alt, hvad vi kan for at koncentrere os om vores opgave på søndag, og så bliver der lagt en rigtig god plan for det i januar. Er det en lodtrækning, I er glade for? Jamen altså pokalturneringen er svær, men selvfølgelig er det jo på papiret en bedre lodtrækning end Superliga-mandskab, men det er ikke det samme som, at det kan blive lige så svært.